alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så vil mig og Mathilde lave en dag rideteam med os. Så jeg er lige kommet hjem. Jeg glemte lige at filme, da jeg fik fri. Men jeg fik fri en halv time før de andre. Men ellers har vi normalt fri 1:30. Så nu vil jeg lige vise det, jeg skal have på. Jeg har ikke så meget tid, så jeg skynder mig lige lidt. Jeg tager mine blå nye ridebukser på, eller jeg fik en fødselsdagsgave, sådan virkelig flot nogen. Jeg er så glad for dem. Og så rider jeg i den her hoodie, som allerede er beskidt, fordi jeg spildte et eller andet mad på den. Og så selvfølgelig mine ridesokker. Jeg overvejede faktisk at ryge den her, men jeg rød min hoodie i stedet. Så, ja. Så nu har jeg faktisk bare fået mit ridetøj på. Jeg har et par blå ridebukser med sådan diamant her. Et par fine sokker. En grå hoodie. Indenunder har en Vans t-shirt. Har lige min taske med, fordi jeg skal hjem til nogle af drengene fra min klasse, fordi de holder en fest. Fødselsdagsku, et eller andet night party. Så ja. Så jeg ser på gammel baggrundslam, men her står mine ridestøvler. Det er min søsters. Men her står mine fine ridestøvler, og min søster har lige prøvet at gøre dem lidt rene. Det vil jeg ikke sige, de blev, men tak Isabel. Så vi skal faktisk over og hente 2 af mine veninder. Eller vi rider sammen. Så jeg har lige skåret nogle gulerødder over til Buller, fordi han er så sød. Og dig, Belly? Jeg har taget 3 gulerødder med, fordi at jeg skal fange libærvnesvær og fange... Fordi hun elsker at stå med sine marker på fødselsdag. Nu skal mig og min søster bare til at tage vores ridestøvler på, så vi gør bare lige sådan her. Hendes er højere, og mine er lavere. Så nu så går jeg her med mine gulerødder, og min vest har jeg her. Nu skal jeg ud og hente min strilekasse, så jeg. Så vi skal lige ind i vores skur. Jeg har bare fået den der pil, der rammer min cykel. Eller bil. Det er min søsters. Hvor fanden? Der er min. Så her i er min. Nu har jeg lige taget 2 her i lommen. Og så ligger min resten dernede, så nu vil jeg lige gå ud med det. Så ja. Min vest blev lige lidt beskidt. Så nu så sidder vi bare i min mors bil. Min søster, hun sidder lige der. Og ja, det blev lige lidt kaos, da jeg skulle filme ind i skuret. Men vi skal hente Mathilde og Olivia. Men ja, De begge hedder Olivia, bare sådan ja, mig, Olivia og den anden Olivia. Og så, ja. Så jeg glæder mig rigtig meget til at ride Buller. Så jeg har taget min ørering ud på den der, fordi den har jo lige fået lavet. Så. Og min mor også har lavet mit hår. Så nu har vi lige hentet pigerne. Det er Olivia og det er Mathilde. Så nu er vi faktisk bare på vej over til stallen. Så jeg skal ride Buller. Og jeg skal ride Kapi. Og jeg skal ride Landi, hvis han er ledig. Så nu så er vi kommet ud i stallen. Jeg har fået Buller. Og jeg har fået Landi. Så nu skal vi ind og hente dem. Så ja. Bo står med Landi. Nu er Mathilde der. Og Buller. Ja, det er. Så nu er vi lige blevet færdige med rideteamen. Og ja, der kommer også lige nogle videoer ind. Så det er mega fedt. Så nu så skal jeg bare lige sadle af, og det var en rigtig god rideteam. Vi fik galopperet, så. Sådan. Ja. Sådan. Så striler vi bare. Buller. Ej, okay, Buller. Det fik jeg vist lige på video. Så vi striler ham egentlig bare lige. Så nu har jeg lige renset hårene. Jeg kan lige prøve at vise det. Kom. Kom lige. Så har jeg lige renset hårene. Og han var super dygtig til det. Så nu har jeg lige sat Buller på fold, så nu skal vi faktisk bare hjem. Så det var det for den her video. Nu er vi kommet hjem til min veninde, Mathilde. Så ja, det var det for den her video. Vi ses. Hej hej, og jeg håber, I vil like og subscribe, og vi ses i næste video. Hej hej.